واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد Sandelig er lovprisen tilkommer Allah, og vi sender fred og velsignelse på vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, også til deres familie og deres sahaba. Inna Allah wa malaikatuhu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Og I som tror, vis jeres respekt til profeten og hils ham med fuld respekt. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad og ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kære brødre og søstre, i dag mødes vi igen her i enden af Shaban måned, hvilket i dette måned har vi haft Nisfu Shaban, som var den 13., 14. og 15. Shaban. I disse dage har vi lavet mange gode amal salah, og vi har lavet meget dua og har spurgt Allah om at forgive os med alt vores manglede. Og i denne nat har Allah lavet vores amal, hvilket er både gode og dårlige amal. Forhåbentlig må Allah subhanahu wa ta'ala acceptere alle vores dua og fjerne alle vores dårlige gerninger. Amen. Kære brødre og søstre, Ramadan er her rundt om hjørnet, og det nærmer os meget tæt. Så der er et fokusområde, som vi er nødt til at fokus på, hvilket er as-salat, bønnen. Vi alle sammen ved, at as-salat er en meget obligatorisk del af islam, og det er noget i de 5 islamiske søjler. Og uden den vil man ikke opnå succes. Profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, at as-salat er den første ansvarlige ting, vi skal vise over for Allah i dommedagen. Så derfor skal vi bestræbe os. For eksempel, hvis vi vågner op til fajr, og vi sover for sent eller sover over, så skal vi bestræbe os og ikke høre til shaitans visken om at forlade salat helt. Så inshallah, hvis man altid laver sin salat for sent eller noget, så skal vi huske, hvor sand succes ligger. Kære brødre og søstre, Ramadan måned, det er den måned, hvor Koran kom til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam fra Allah. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من آيات أخر يريد الله بكل يسر ولا يريدكم العسر ولتكملوا عدة ولتكبروا الله على ما علاكم ولعلكم تشكرون Kære brødre og søstre, Ramadan måned, det er måneden, hvor alle døre til himlen åbner og alle døre til helvede lukker. Ramadan måned, det er den smukke måned, der er måneden af peace, måneden af tranquility, måneden af forgiveness, måneden af mercy, måneden af Koran, måneden af at opnå himlen, måneden af elevation, måneden af salvation, måneden af at være muslimer, hvor vi øver os i selvkontrol. Og vi gør ikke det, hvad vi vil, men vi gør det, hvad den almægtige har sagt, vi skulle gøre. Subhanallah. Kære brødre og søstre, min kære sjæl, the Ramadan is coming.
sætning hver år. Vi siger det til hinanden med glæde, bror. Men der er noget, som der stadig der remains urørt i hjertet. For der er mange, der joiner Ramadan med busy hænder, men en uforberedt sjæl. Sidste år sagde vi, at vi ville change. Vi sagde, at den her gang ville blive different. Vi lavede dua med tears, vi følte emotional. Vi følte close med Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadan passed, life returned normal. Distractions kom tilbage, habits kom tilbage, og alle de promises fadede langsomt væk. Og det er ikke criticism, det er human reality. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala ved vores weakness. Og det er derfor, at han inviterer os tilbage. Men her før Ramadan er der en mandlig spørgsmål, vi skal spørge os selv. Er mit hjerte klar? Ikke mit hus, ikke min køkken, ikke min kalenderbror. My heart. Fordi at Ramadan kommer ikke til decorate routines. Det kommer for at transforme vores hjerte. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagde, Inna Allah la yanzuru ila aswarikum, wala ajsadikum, walakin ila qulubikum. Allah subhanahu wa ta'ala kigger ikke på din appearance eller din krop, men Allah kigger efter hjertet. Så her muslim. Her til sidst, kære brødre og søstre, her ved Ramadan, når Ramadan kommer, så lad os prøve at bestræbe os og så lad tarawih for Allah subhanahu wa ta'ala skyld. Fordi Allah er altid villig i at tage imod os, når vi kommer tilbage til Allah. Shaitan ønsker, at vi hænger fast og bliver ved vores fejl. Men styrken kommer, når vi kigger på vores fejl, og vi retter op på den. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ballighna Ramadan, wa la taj'alna fi zamban illa ghafarta, wa la hamman illa farajta, wa la karban illa nafasta, wa la maridan illa shafaita, wa la mayitan illa rahimta, wa la mubtalan illa afaita. Allahumma la tahrimna fihi ajra al-hisab wal qiyam, wa la ajra qira'ati al-Quran. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kære bror og søstre, det var det for i dag. Hvis jeg har sagt noget forkert, så må jeg undskylde mig. Jeg er stadig en fakir, og jeg er ved at lære og forberede mig, inshallah. Ramadan Kareem, everybody, Ramadan Kareem. Jeg slutter med at sige, wabillahi tawfiq wal hidayah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Terima kasih kepada Tunku Riyad yang kalau ke pidato di ke Tanjung Bandung. Semoga apa yang kalau ke pesampo juta ke ilmu dan pelajaran. Yang kelima